Formålet med denne video er at vise, hvordan du hurtigt og nemt kan udfylde oplysninger om din virksomhed med Smart Wizard virksomhedsoplysninger. I feltet Søg CVR navn kan indtaste virksomhedens CVR-nummer eller navn. Jeg vælger i dette eksempel at indtaste virksomhedens navn. Jeg afslutter med Enter. Systemet henter automatisk oplysninger om virksomheden fra CVR-registeret. Herefter skal jeg udfylde virksomhedens bankoplysninger. Jeg kan også vælge at uploade firmaets logo ved at højreklikke og vælge billede. Til sidst skal vi angive en start- og slutdato for vores regnskabsperiode. Til slut skal vi afslutte med OK. Og regnskabet er klar til brug.